Man kan ikke gå og vente på, at livet er perfekt. Hvis man gør det, så er vi aldrig lykkelige, for livet er aldrig perfekt. Der sker altid et eller andet. Når alting flyder, så bryder et vandrør op, og der sker et eller andet, eller ens bedstemor bliver syg. Altså, der er altid et eller andet, og man kan ikke vente på, at livet bliver perfekt. Og derfor for den definition, jeg ligesom holder mig til, er mere den her going mindset egentlig af, og tilgangen til livet, og finde lykken i de oplevelser, man nu engang har, og ikke lede efter den perfekte oplevelse.